Så vil jeg simpelthen godt ind. Ja. Ja, ikke noget problem. Nå. Åh, du er langsom. Snakker du om, mand? Okay. Okay. Du kan bare tape til mig, eller hvad? Du lå også helt skævt den her gang. Ja, på tværs. Ja. Seriøst, jeg peace-moder bare den her. Curtain. Nå ja, den er også vild. Det siger bare mig alle sammen. Øj, hvor er det ærgerligt. Jeg skal vende en eller anden speciel vej, så ligner man er inde i et hus. Ja, nu er jeg inde i et badeværelse, og jeg ved ikke, hvad vej jeg skal. Øj, det var også ærgerligt, det der. Mads, vend den her vej, så ligner du ind, så får du den største oplevelse af det. Okay, hvad for en vej? Ej, du... Ligesom, altså sådan her, som jeg står nu. Nej. Sådan her. Bare hoppe ud sådan her. Sådan der. Nå, men altså nu er det begyndt at blive lidt anderledes. Sådan er det faktisk ikke engang. Galt, det var sindssygt. Det er sygt lavet her, ikke? Prøv lige at overveje det. Det er så fedt. Hvad er det, du flyver? Jamen, jeg skulle bare kigge rundt, bare for at se det. Der er ikke noget toilet. Der er en skraldespand. Men der er et easter egg hernede. Det er jo overdrevet, det her, ja. I just find diamond. Så kommer jeg gående hernede. Jeg har lige fundet diamant. Der er ikke mere tilbage. Hvad er der ikke mere tilbage? Diamant. Du har taget alt sammen. Hvad hedder det, vores ved ham? Jo. Bare tip til mig. Jeg er der. Ups. Jeg stopper lige optagelsen. Woo! Så er vi tilbage igen. Næste bane. Så vi kan bistå på Beast Mode, det her lidt mindre, fordi vi owner jo bare den her bane. Jeg ser lige her i Creative Mode, det skal jeg lige fjerne. Hvor er det flyvningen op? Hvem har lært dig at sove? Du sover ind i væggen. Du sover ind i væggen med et hoved. Jeg ved godt, det er også helt mørkt. Some holes are closed. Åh nej, den her. Man skal lære den rigtige vej. Skal man ned igennem de der lava ting? Ja, der er nogle af dem, der er rigtige. Okay, ned til venstre, og så et eller andet andet. Au, okay. Jeg har en rimelig god vej indtil videre. Se om det her virker også. Nej, det tænker jeg nok. Okay, åh, det bliver svært til sidste gang. Hvor mange er der? 4. Tror jeg. Ah, det var fedt. Ej, hvor er det ærgerligt. Ej, der er 5. Jeg klarer den. Okay. Hvis jeg døde der, det ville være nederen. Er det en diamant, jeg skuer? Oh ja, yeah, jeg har 2 diamanter, mand. Hvordan har du det? Hvordan har du det? Ikke så godt. Ikke for godt. Hvor langt er du kommet? Ej, hallo. Hvor mange kender du? 2. Okay. Min teknik, det var at tage ned til venstre, og så ned til højre, ned til højre, op. Eller, altså ned venstre. Ja, nu har du den. Mads. Snyder du? Hvad? Snød? Nej. Jeg lignede.
Gjorde du? Nej. Okay. Jo, du gjorde så. Am hallo. Velkommen tilbage. Velkommen tilbage, du. Jeg var lige så trappen og elevatoren op igen, som så vanligt. Så jeg ikke behøver så at sidde og se det. Det er ikke lige det mest spændende. Du kan have din seng der. Aha, jeg vil have min heroppe. Oh. Så gør det dog til nat, mand. Okay. Jeg kan godt lide, at du ikke flytter den. Jo. Øj, du gør det så spændende at se filmen. Jeg skal lige flytte sengen. Har vi sovet? Har du sovet? Det tror jeg ikke. Shipper, hvad er der med dig? Sådan der. Du går nok dårligt til at falde i søvn. Ole Lukøj. Kom ikke forbi. Hvad skal nej, vi der er have? Alligevel. Level 8? Åh, oh, shit. Nå. Okay. Ole Lukøj. Nej. Det er rigtigt. Den her kan jeg godt huske. Ej, den får jeg ikke, den her. Eller jo, det gør jeg. Nej, what? Au. Du skal bare ned i toilettet. Jamen, der er både dernede, eller det, hvad der, det, var det klamt. Det er både, ikke også, men det skal jeg også forestille noget andet. Helt ærligt, mand. Jeg kan se, der også er et eller andet derovre. Nej, det kan jeg ikke ramme. Den her, den skal jeg klare. Oh yeah, right in the toilet. Øj, hvor det tæt på. Det går nok klamt. Så, jeg sejler i en Ej, hvor er det tæt på. Sig mig, drak du lige mens du så er det måske derfor. Jeg er fuld. Sejler du bare rundt dernede? Nej, jeg har lige fået væk. Åh, oh, jeg har faktisk fjernet den ene for dig ved en fejl, så nu er det nemmere for dig. Sådan der. Okay. Freaking clapped. Det er sådan en fed bane, det her. Det er rigtig, rigtig godt lavet. Mm. Nå, vi ses lige med igen, du. Så er vi tilbage igen. Lige så checkpoint. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor vi gør det her hele tiden, men det kunne være, det bliver nyttigt. Hvad er der egentlig inde bagved? Det er bare en lang gang til at komme herover igen. Der er ikke noget herinde, Mads. Slet ikke noget. Jo, der var, der var night vision. Nej, vi skal sove. Jeps. Ja, det er lidt behind the scenes arbejde i den her bane, men try to land. Åh, det er den her. Der er lidt parkour over det. Der skal vi ikke bare falde. Det kunne du godt have sagt lidt før. Læste du ikke skiltet? Ja, jo. Hoppede den helt forkerte vej. Nå. Smart. Det ser for vildt ud, det her. Det er en stol, det der. Og et bord. Nej, hvor var det ærgerligt. Ej, man bliver helt rundt. Man bliver helt rundt, altså. Det er freaking mærkeligt. Man bliver sygt forvirret. Det er sygt underligt, det her. Jeg ved ikke, hvad vej jeg skal. Ups. Okay. Kan vi ikke bare lade på det der hvide uld? Jo, nej, edderkopsbind ting. Ja, sådan noget hvidt uld, sådan nede under. Ja, jeg hoppede ned til noget forkert først. Ah, det er lidt.
Utålmodig. Hey, Har du der er noget, fundet der den? er noget. Det er for vildt det her, når man sidder og sidder på det. Vågnede. Jeg er nede på... Ja, det var dernede, jeg var før. Nej, der skulle man ikke ned. Det ved jeg ikke, jeg synes ikke, det så rigtigt ud. Men jeg kan ikke rigtig se, hvor ellers vi skulle gå hen. Ja, det tror jeg, der var et skilt. Okay. From here, step by step. Kan man hoppe derhen? Nej. Nej, det kan man ikke. Er det ned på farverne? Okay, jeg begynder at forstå, hvorfor vi har fået golden apples. Kan lige se den her vinkel? Det er jo fuldstændig vanvittigt. Okay, nu begynder jeg at blive lidt stuck, tror jeg. Nej, der er vand her. Åh. Er han vanvittig eller sådan noget? Kommer så langt, hvis jeg ikke får den i første. Sådan der. Der er pres på. Og så... Land... Der. Nej, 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 nej! Hvis jeg havde taget golden apple, så havde det været noget andet. Kan man ikke lande, så man ikke behøver så vente et halvt år. Er du dårlig? Ja. Okay. Ej, nu er jeg sygt dårlig. Ikke noget. Jeg tror i går. Jeg vil ikke gøre det her i virkeligheden. Ej, det tager det halvt år. Åh, det var tæt på. Nå, det er kun 4 sekunder, det der. Lad os bare æde dem hele tiden. Og jeg klarer den. Fedt. Altså hele banen? Hvad? Hele banen? Åh, åh. Nej, bare det her. Du er da også hernede nu, snart. Nå, det der? Ja, der var jeg også før. Kan jeg klare det her hop? Ja. Okay. Man føler bare, man er gået glip af en masse, for at se, hvor meget han har lavet. Ja. Okay, nu er det glad. Nu skal den bare have. Jeg skal altså lige udforske det her.